Mamma mia! Matchvinner, men må løpe likevel? Ja, så må spørge Martin, hvad sker. Jeg føler, vi løb mye i kampen, men sådan er det i preseason. Der skal nogle meter i benene, så det er fint. Ja, den var fin. Første omgang var lige kamp, synes jeg. Intens, gode dueller. Og så anden omgang føler at vi kommer lidt mere på bolden og får spillet godt rundt om dem og får god bevægelse. Og så er det jo fint, vi kan ende med at vinde kampen, så man får en god følelse efter. Der blev lavet lidt skudfinter, og så til sidst havde jeg ikke mere energi i benene, så det blev jeg nødt til at skyde, og så gik den heldigvis ind. Så det var dejligt at få gang i scoringen så tidligt i preseason og vinde kampen, så det var dejligt. Jeg synes, vi har haft en fin januar. Der er blevet arbejdet hårdt og blevet trænet godt, også i Tenerife, hvor vi havde 2 gode uger. Og så har vi de næste 2 uger her i Valhall, hvor vi også skal få arbejdet intenst, og så endnu en kamp i næste helg. Og så forhåbentlig kan vi få finpudset de sidste ting i Marbella og ugerne efter der. Men jeg synes, vi er godt på vej, men der er god tid til seriestart, så vi skal bare blive ved med at arbejde på vores ting. Tusen takk. Ja, selvfølgelig. Carl, jeg husker veldig spesielt den scoring mot Lyn. Ja, den var fin. Den likte jeg veldig godt. Jeg får bilde også. Ja, selvfølgelig. Tusen takk. Takk. Selv tak. Tusen takk. Tak. Ha det.